jeg er musiker, og jeg spiller keyboard i fest. Hvad er det for noget musik? Er det nogen speciel musik i dag? Ja, vi spiller vi synger om Nowruz, og vi synger akkorder, og det er nyt og akkorder. Ja. Jeg synes, det er godt fest, og jeg er meget glad om at feste for fylkene. Og det er godt fest, og jeg er meget glad. Tak for det. Selv tak.
دستيجي نوروز رونينا Dashtu ci aroni